Hej Sten her. I den her korte video vil jeg vise dig nogle værktøjer, så vi kan finde ud af. Hvis ikke du har en niche, jamen så lad os finde niche. Google Trends er en af dem. Trendhunter er det næste. Og så er der selvfølgelig vores ven Wupti, som man også kan åbne og finde en masse produkter i, hvis du mangler noget at promovere eller noget at skrive om. Og som du kan se, så er det kæmpe varekatalog. Vi skal også have vores AdWords eller vores søgeårsværktøj frem, vores Google Planner. Lige i dag, der vil det ikke rigtigt, som jeg vil dem. Så lad os gå ind i Trends og finde lidt til udforsk. Ind og udforske lidt på Trends, så vi kan få nogle grafer på. Nu kan vi kigge lidt på for eksempel min rygestop. Se hvad den siger, og så sammenligne den med for eksempel e-cigaret, damp og sætte nogle forskellige termer ind, og så se hvor der kører, ikke? Og så ja, tyggegummi, rygestop, tyggegummi. Og trendhunter, som jeg går ind på, jamen det er ligesom Wupti, det er, der er egentlig ikke noget, men andet end en masse produkter, men det er herinde, du kan søge inspiration til din niche. Men nu kan du se, Wupti gik ind specifikt og fandt en dyne, og nu kan vi, jeg går ind i søgeårsværktøjet, søgeårsplanlægning, taster dynen ind, hvis du for eksempel vil skrive om dyner, sengelinned. Din niche kan være hvad som helst, det kan være en webshop, det kan være hvad som helst du har, men jeg vil bare vise dig, hvordan du nemt kan finde det. Får du nogle idéer, som vi også har taget i den sidste video, til hvor jeg viser nogle af de værktøjer der, sidste hangouten der, og så gå ind og få nogle idéer, og gå tilbage til Google Trends, og så gå ind og kigge volumen. Så kan jeg se, at der er en masse betalt her, men hvis du fortsætter videre igennem værktøjet, så vil du også se, at du kan sagtens finde nogle, hvor konkurrencen er lav, men stadigvæk har en vis søgning. Og i bund og grund, jamen så er der masser af steder. Du kan også bruge Amazon, du kan bruge hvilket som helst værktøj, du har lyst til at bruge. Bare du er lidt kreativ og tænker lidt over det. Men jeg håber, at det her kan være lidt inspiration til på søndags hangout. Men tak for nu, og vi ses søndag. Husk det, jeg vil gennemgribende vise dig nogle teknikker til at finde ud af, hvordan du kan finde dig en niche, som du kan arbejde med. Tak for nu.